Jeg hedder Martin Ingemann Christiansen, og jeg bor her i Hvirring sammen med min familie, min kone Rikke og vores 2 børn på 6 og 8 år. Og vi byggede hus herude i 2018. Til daglig så arbejder jeg som transportplanlægger hos DLG. Vores søn han går i 2. klasse, og vores datter starter i skole nu her efter sommerferien. Jeg interesserer mig ret meget for, hvad der sker ude i landsbyerne, og for at der er liv ude i landsbyerne, og at der er gode forhold for de borgere, der er herude. Jeg ønsker mig en kommune, hvor der bliver lyttet mere til den enkelte borger. Er der sikre skoleveje? Er der gode idrætsfaciliteter? Fungerer flexbussen og den kollektive trafik? Det kræver en indsats at gøre opmærksom på de her ting. Det ved jeg som formand for Hvirring Borgerforening og bestyrelsesmedlem i Landsbyfællesskabet. Men der, hvor indflydelsen er størst, det er jo i kommunalbestyrelsen, og derfor stiller jeg op. Og jeg vil gerne stille op for at være en ressource for de lokale kræfter, der er ude i brugerbestyrelserne, i skolebestyrelserne, i børnehavens bestyrelser, og alle de borgere, som kender udfordringerne og problemerne og kender løsningerne derude lokalt. Skolebørn og cyklister skal kunne færdes trygt i trafikken, til og fra skole og fritidsaktiviteter. Og jeg vil også godt bakke op om de landsbyer, som vil lave tiltag, der kan reducere hastigheden på vejene. Og en af de bekymringer, vi er nødt til at tage alvorligt, det er omkring den grønne omstilling. Vi vil alle sammen gerne den grønne omstilling, men i en kommune som Skanderborg, så berører det bare rigtig mange mennesker. Og derfor så bekymrer det mig, at kommunen har travlt, og har så travlt, som de siger, de har. Jeg synes ikke, vi må have mere travlt, end at de borgere, der bliver berørt af det her, at de kan nå at følge med. Og så kunne vi måske også godt udfordre nogle af de kriterier, kommunen har, for hvor der kan placeres solceller. For eksempel så har Trafikministeriet åbnet op for, at der kan placeres solceller langs motorvejen, som for eksempel her. Skanderborg Kommunes landsbyer, de er kun aktive og levende samfund på grund af de mange frivillige, som gør en stor indsats. Og det synes jeg, vi skal bakke op omkring. Der har indtil nu været en landsbypulje, som desværre bliver nedlagt og lagt sammen med en anden pulje, og midlerne ser også ud til at blive lidt færre. Det synes jeg er ærgerligt, for der er så mange gode projekter, som vi skal understøtte ude i landsbyerne. For eksempel her i Hvirring, hvor vi lige har fået en ny, flot legeplads. Det er blandt andet gjort med midler fra landsbypuljen, der ligesom er løftestang for, at man også kan komme videre og søge andre puljer. Der er kommunalvalg den 18. november, og jeg håber på at kan få din stemme, så jeg kan arbejde for borgerne i Skanderborg Kommune, især dem, der bor ude på landet og i landsbyerne.